Hej, konge. Nej, jeg ved ikke, hvad hun gør. Wow. Sygt, bror, mand. Du er ikke startet. Hvad er det bedste ved Karen? Lad os sige noget sæt. Sådan et lille, lamt grin. Ja, det var altså lamt. Sådan for. Jeg kan ikke huske, hvornår det var, eller hvordan vi gjorde det, men vi fik hende til at sige mæge på et eller andet tidspunkt. Det var så hyggeligt, fordi det kommer rigtig gående. Så, nu skal vi have dans! Og det var så hyggeligt, fordi man bliver altid så glad ved at se på gangen. Ja, jeg er helt sikker. Hvordan er Karen som lærer? Hun er voldsom. Det var noget, der gør Karen meget sød, det er, at sådan i timerne, så tager hun det bare ufattelig langsomt. Og nogle gange så sidder man bare ved at dø. I starten, der var, altså det er sådan, når Jesper han råber eller sådan noget, så kan man også bare stille sig op og blive vildt super, men så kan man ikke lade med at kende. Jeg har altid fede timer sammen med Karen, fordi at nogle gange så kan det være ved at falde ned af en stol på grund af hende, fordi hun lige synes, hun skal bare kolde ned i bordet og sige, så hold så kæft, piger! Og så går hun, og så får man sig fri, så det er super at have Karen. Ja, det var sådan ikke værdigt. Jeg kan huske, vi havde sådan noget, hvor alle pigerne, de skulle sådan, ja, det vi var for delehold, og så lige pludselig, så kan hun regne hen, og så var de var alle sammen helt forskrækket. Ja, sådan det havde man ikke været med Karen, altså. Hvad kommer I til sammen med Karen? Jeg ved ikke. Nok hendes grin. Ja. Og ikke mere. Ja, også kage. Jeg fik ikke hun er god til at lave kage. Alt. Seriøst, når man kommer ind i klassen, og hun fortæller med, at hun lige pludselig griner, og så ved man bare, det er en god dag. Og sin skrin, ikke? At hun er så dejlig. Jeg synes virkelig, hun er dejlig. Hun er sød. Hun er sød. Og en lille skrin. Jeg elsker bare Karen. Karen vil nok gå til en sport, som var, eller hobby. Det vil nok være strikning, hækling. Jeg har altid forestillet mig, at hun maler. Hun bærer. Helt sikkert. Hun bærer kager. Ja. Hun skal gå til vandaerobic. Det skal hun virkelig. Gå til vandaerobic, Karen. Husk det. Hinderup. Onsdag kl. 7. Ja. Lav sortpenge. Hvad? Det var sjovt. Skulle det danse? Ja. Ja. Det går jeg godt for. Nej, det er kraftigt væk. Football. Hvad hedder det? Amerikansk. Fodbold er det, eller? Amerikansk fodbold. Ja. Jeg tror, hun er meget voldelig. Ja. Har hun egentlig Brug penge. Ja, han havde havde vist vist nok nok Alex, tror jeg. Okay. Så skal hun også være sammen med ham. Vi googlede hende. Okay, hvor gammel ser Karen ud? Karen ligner nok ekstremt ung en på... Karen er ikke en dag over 30. Nej. Det er ikke sikkert. Eller 2. Karen er over 30. 60. 30. Sådan der mellem 30 og 60. Ja. Hvis Karen var et dyr, hvilket var hun så? Jeg har tænkt lidt over det. Jeg tænker sådan en knæver. No hate, men jeg tror, han er flodhest. Altså ikke på grund af kropsbygning, men den måde, en flodhest lever på. Du er ikke en lama. Du er ikke en lama. Et får. Et godt får. Jeg vil gerne have noget at sige, jeg tror også, hun kunne være en rød panda. Og jeg ved ikke hvorfor, men jeg tror, jeg sad sådan og tænkte på det, da de andre fik spørgsmålet. Og jeg var sådan lidt, okay, rød panda kunne godt være det. Jeg tror også noget rigtig klassikere, som Birte Kjær og sådan noget, det kunne hun godt lytte til. Jeg ved ikke lige, hvem er, men... Hvem er det? Men
kender byen. Nå, hende! Ja, jeg kan sgu da ikke navnene. Det var der var den. Det tror jeg. 100p. Han til Kansas siger. Jeg prøver at spørge hende, om hun kan lide heavy metal. Jeg sidder sådan. Kunne det være? Hvordan er Karens tøjstil? Afrikansk inspireret. Jeg ved sgu da ikke noget med. Jo, hendes smykker. Jeg var klar over, det er bare kæmpe stil. Og kæmpe jo. Nej. Jo. Swag extra large. Mega sej. Der er altid masser af farver. Det er dejligt. Ja. Altså sådan noget tøj, sådan noget bare flyver eller sådan. Hun går på sådan nogle farvedage, så enten er det grøn eller hvid eller sort eller alle farver. Det er smart. Okay, hvad er Karens livret? Lasagne med ekstra ost. Kylling. Brun kartofler med brun sovs. Det tror jeg. Er vi blot? Ja.